Den 12. september skydes Royal Run i Sønderjylland i gang. Men for at det store løb kan blive en succes, kræver det et tæt samarbejde mellem arrangørerne og hele lokalsamfundet i løbsbyerne. DK Syd har snakket med Britt Murholm Mathisen, som er sundhedsfaglig specialkonsulent hos Sønderborg Kommune, om hvad det er, Royal Run kan, og hvordan opbakningen blandt hele det sønderjyske samfund har været. Det, der er ved Royal Runs DNA, det er jo, at det er fællesskab, og alle kan deltage. Så det er jo en forhåbning om, at rigtig mange trækker i både gå- og løbesko. Det handler jo ikke bare om at løbe her. Så derfor så har det jo, kan det jo næsten ikke undgå, at det har en positiv indflydelse på, at folk de får lyst til at deltage. Og det er jo det, der er rigtig vigtigt, når man gerne vil øge folkesundheden og have folk op af sofaen. Her har du en mulighed for at være med, uanset hvilken form du er i og hvilken alder du har. Fordi alle kan gå i et eller andet omfang. Hvad er det så, der for Britt Murholm Mathisen er de vigtigste elementer i Royal Run, og som gør det til et helt unikt motionsløb? Det er fællesskab. Vi gør noget sammen. Vi gør noget sammen for, altså i hele Danmark her, så jeg tror det, nu taler jeg jo ikke på vegne af kronprinsen, men det jeg tror, der er hans vigtigste budskab, det er, at her kan netop alle være med. Og det er fællesskabet, vi som danskere er en del af det her. Kronprinsen vil jo, kunne jeg forestille mig gerne signalere, at det netop er for alle, ung som gammel, uanset hvilken form du er i. Så i stedet for, at man kun har fokus på, at det her med mere traditionelle motionsløb, hvor man løber længere distancer, og hvor det kræver, at du har en grundform. Her har du et helt andet budskab, hvor vi jo møder, altså når nogle andre målgrupper, som har et helt andet forudsætning. Og netop ordet fællesskab er det vigtigste begreb, man kan sætte på Royal Run. For Royal Run er ikke bare et samarbejde mellem arrangørerne og kommunen. Det er et samarbejde med hele lokalsamfundet. Nu siger jeg ordet fællesskab rigtig mange gange, fordi det er det, der er DNA'et for Royal Run. At man lægger op til, at de byer, der jo er løbsbyer rundt omkring i Danmark, hele samfundet er jo involveret på en eller anden måde, fordi man jo bruger byen selvfølgelig til at lægge alle de her ruter ned i. Men alle, for eksempel både restaurationer og caféliv, vores Sønderborg, som jo har alle butikkerne, frivillige, foreningslivet, alle bliver involveret på en eller anden måde og har en større eller mindre rolle selvfølgelig. Og det gør jo, at det henvender sig til meget bredt udpluk af altså samfundet i det hele taget. Så alle er involveret, ud over dem, der så deltager som løbsdeltager. Ikke? Og det er farmor og farfar, det er børnebørn. Og, ja. Så, og jeg tror, at det giver genklang i folk, at de får sådan lidt en følelse af, at her er der bare, altså alle er velkommen. Og det gør bare, at folk, men der er ikke pres på samme måde til, at du skal kunne præstere. Der er, altså det handler egentlig bare om at deltage og være med. Og så tror jeg, at den der folkefest, som jo er en stor del af hele det her setup, og i hele landet også, det er jo, det kan vi alle sammen relatere til, og specielt nu på bagkanten af corona. Vi har brug for at være sammen, vi har brug for at kunne gå ture sammen, og være sammen med andre end dem, der lige har været der vores nære boble. Og der tror jeg faktisk, det har da selvfølgelig været rigtig træls, at vi har haft corona, og at Royal Run blev udskudt så mange gange. Men nu, hvor restriktionerne de bortfalder, og vi kan være sammen igen, det tror jeg virkelig folk de savner. Så det oveni gør det jo endnu nemmere for folk ud af sofaen og tage gå- og løbeskoene på. Og hvad håber Britt Murholm Mathisen sig selv, at Royal Run skal give sønderjyderne for eftertiden? Man får den her oplevelse af, det var en rigtig god oplevelse. Det kan jeg jo godt være med til. Jeg kan jo godt gå mig en tur sammen med min familie og faktisk have det rigtig godt med det. Og på den måde få den her følelse af, jamen det er jo faktisk super, super godt. Det er sundt for os alle. Både fordi vi bevæger os, men også fordi vi er sammen med andre mennesker. Royal Run har også en masse andre initiativer, ud over løbet på selve dagen. Blandt andet Side Runs, hvor institutioner selv kan arrangere deres egne motionsløb. Og for Britt Murholm Mathisen er hun slet ikke i tvivl om den effekt, sideruns har på bredde idrætten i Sønderjylland. Det kan da kun også have en rigtig, rigtig positiv effekt. Både skoler og daginstitutioner og vores plejecentre og bosteder, de laver faktisk sideruns i løbet af den næste uge op imod Royal Run. Og det er jo netop her, hvor vi har nogle målgrupper, som er dem, der måske ikke sådan traditionelt deltager i sådan et motionsløb. Men her kommer de faktisk afsted, og der er så stor energi og initiativ derude, de vil det her rigtig gerne. Og de laver sådan nogle små side-events ude på deres institutioner. Opbakningen har da også været stor. Ikke blot for borgerne, men for hele lokalsamfundet i Sønderjylland. Den har været helt fantastisk. Altså, jeg tror, at alle
netop også covid-19 hjælper os også her. Alle trænger til det her. Vi har kun oplevet positivt feedback. Folk ønsker at samarbejde og bidrage. Og det er uanset, om det er fra butikkerne i byen, eller om det er frivillige og foreninger, vi kontakter. Vi skal jo også have en masse leverandører til at hjælpe os, fordi vi skal jo opstille jo nogle faciliteter, toiletter osv. Kæmpestor medvilje og fleksibilitet i det. Vi arbejder jo med en lidt kort tidsfrist, fordi vi jo på grund af corona først blev sat i gang tilbage i maj. Så derfor har vi jo skulle løbe stærkt hen over en sommerferie, hvor folk også har ferie. Og det har haft meget, meget positiv effekt, at folk har været så samarbejdsvillige og fleksible. Så kæmpe opbakning er alle steder fra. Og til sidst er det jo passende at spørge Britt Moorholm Mathisen om, hvad hun selv glæder sig allermest til. Jeg glæder mig til dagen. Det tænker jeg bliver forløsningen for os alle. Lige nu løber vi jo stærkt. Det er klart, det gør man jo altid lige op til. Og det hele det kommer bare til at gå op i en større enhed på dagen der. Så det er, altså jeg glæder mig til at se byens liv og folkefesten omkring her i centrum, nede omkring Slotskajen, broen og altså, ja, men det hele, altså den der forløsning på selve dagen, det glæder jeg mig allermest til. Det bliver så fedt at være en del af.